Hvis du blev spurgt, er kulturforskellene for store til, at vi kan tage imod den type flygtninge, der er på vej op til os nu? Hvad vil du svare? Jamen, det er et knækkert spørgsmål, og jeg tror ikke, jeg har noget decideret svar, om de er for store, men at de er store, det tror jeg er hævet over enhver tvivl. Jeg tror, man kan sige, at vi har levet i 25 år, hvor individualismen har sejret og sejret af helvede til, i den forstand, at vi er blevet kulturblinde. Og det er først nu, altså med lang tids forsinkelse, at vi finder ud af, at folk faktisk også har kultur. Der er noget bag dem, der er noget i dem, som ikke kun har at gøre med dit CPR-nummer, eller med dit fornavn og dit efternavn. At man er rundet og farvet af sin kontekst og der, hvor man kommer fra, og det kan være svært pludselig, at falde til et nyt sted. Altså, vi har i alle, ikke bare i Danmark, i alle vesteuropæiske lande, har vi haft en lang række kulturelle, sociale, politiske og økonomiske problemer, der er direkte eller indirekte afledt af indvandringen. Det her er ikke gjort med at gøre til at blive reduceret til et spørgsmål om integration. Vi er nødt til at tale om indvandringen også, og indvandringens konsekvenser. Det er patriarkatet, det er med også den sociale kontrol, som fædre, sønner, øver over deres kvindelige familiemedlemmer. Det er tildækningen, og dermed også seksualiseringen af kvinden. Kvinden må ikke vise sit hår i forskellige grader, fordi det er ladet med seksuel betydning. Det er jo en social praksis, som bliver mere og mere udbredt over alt i hele Vesteuropa. Kriminaliteten er også forbundet med indvandringen i den forstand, at den øges, særligt den hårde form for kriminalitet, der ser man, at flere og flere muslimer, altså muslimer er mere og mere overrepræsenteret, og det gælder alle vesteuropæiske lande. Mm. Segregeringen vokser også frem, nærmest ved en uhyggelig lovmæssighed overalt i Vesteuropa. Flere og flere bydele kvarterer bliver mere og mere domineret af islamiske mænd. Og hvis vi lige oversætter... Det politiske tryk er også en del af det her. Jeg ved slet ikke, hvor jeg skal starte, og jeg ved ikke, hvor jeg skal slutte. Det her, det er fyldt med problemer. Og alle de undersøgelser, jeg kender til, at det her med spørgsmål om social tillid peger på det samme. Mm. Social tillid er størst der, hvor der er en kulturel samhørighed i forvejen. Den kulturelle samhørighed er et produkt af din opvækst og af Danmarks historie og det omgivende samfund. Der er en styrke ved de etnisk homogene samfund. Det er dem, der skaber bedst tryghed, dem, der skaber størst velstand og alle de andre ting, vi er glade for. Det betyder jo ikke, at vi aldrig skal tage indvandrere ind, men det betyder, at vi i perioder kan lukke for indvandringen, og i andre perioder, der kan vi sortere indvandrerne meget mere bevidst, end vi har gjort hittil. Jeg får lyst til at spørge dig, Michael, som Vasim siger, men som også Jon siger, er, og Ronny øvrigt også, er vores danske kultur så svag, at den føler sig trængt af de her mennesker, der kommer op med nogle andre kulturer? Vi burde da være stolte og stå med rank ryg og sige, okay, kom bare, vi kan tage det. Vi er rummelige. Ja, jeg tror, at dansk kultur er delvis svag og har været det siden 68. Hvorfor? Jamen, 68 har ødelagt rigtig meget kulturel selvforståelse. Vi har ødelagt vores institutioner, vi har ødelagt vores skoler, vi har ødelagt gymnasierne. Der er jo ikke respekt for viden og for saglighed og der er ikke respekt for argumentation og refleksion længere. Så er internettet kommet til, og det har jo også medført forskellige sociale konsekvenser for opdragelsen af vores børn. Der er rigtig mange forældre, der langer deres børn en iPad, fordi det er sgu nemmere end at opdrage dem. Det betyder, at det, der skulle være det fælles fundament, det skrider jo mere og mere. Det ser man jo slet ikke kun blandt indvandrere, tredje generations indvandrere, men også i høj grad, altså i middelklassen, den hvide middelklasse, er på mange måder porøs og ubefæstet, og så har den klynget sig til individualismen, sådan som jeg talte om før. Hvordan skal vi så... Det at være unikum, det at være amerikaner, det at tro på fremtiden, det at være progressiv, det at stemme på et venstrefløjsparti, det er ligesom nok, for så går det alt sammen. Jeg holder ikke helt vel, fordi hvis du tænker på det valg, der vi lige har overstået, det er ikke et venstrefløjsparti, der ligesom der vandt valget og scorede de fleste stemmer. Nej, og flere og flere unge mennesker stemmer jo til højre, fordi de mærker konsekvenserne på gadeplan, på det sociale plan af indvandringen. Og det er et meget broget billede, vi taler om her. Men jeg vil som svar på dit spørgsmål vil sige, ja, den danske kultur er truet indefra mest af alt. Godt 1 million migranter og flygtninge kom til Europa i år. Næste år spås det 3 millioner. Hvad med i 18? Hvad med i 19? Hvad med i 20? Der er ikke nogen faktorer, der kan
der kan gøre det sandsynligt, at den strøm, den stopper. Uanset hvilke krige vi er med i eller ikke med i, jeg er sådan set enig i, at krige kan have en forstærkende effekt, men krigen er ikke årsagen, det er ikke makroårsagen. Makroårsagen er et gevaldigt befolkningsoverskud syd for Middelhavet, plus de interne stridigheder, borgerkrig, der har raset i Mellemøsten i, jeg havde nær sagt, 1400 år.